Hej og velkommen til dagens video. I dag skal vi ud og køre Mercedes C63 AMG S Coupé. Så det bliver altså noget vildt noget. Så. Så ja. Det var en fin bil. Jeg håber det også min drømmebil. Men altså, den kører sindssygt fint. Altså, den har selvfølgelig holdt uden med sig. Men altså, jeg tænker vi skal på noget motorvejskørsel. Og se hvordan den kan det. Og det kan godt være at vi lige hopper ind på et andet map og tester hvor hurtigt den så kan køre. Så der bliver lidt at se ved den her video. Ja. Jeg spiller ikke lige med trafik i dag. Så ja. Men altså indtil videre, der er vi deroppe og køre de der 250 km i timen. Og den fortsætter jo bare. Jeg ved, den kan køre over 300, men hvor meget over? Det ved jeg ikke. Så. Ja. Shit. Men altså. Det er svært at køre med en hånd, når man samtidig skal filme, ikke? Så ja. Men altså, det er jo en guddommelig fin bil. Det kan godt være, at der er andre, der synes noget andet, men altså. Nej. Der mistede jeg kontrollen. Det var ikke så godt. Og hvad man skal lave noget drift-test. Skal vi det? Kan vi godt lide. Det er ikke bilen, der er dårlig til det. Det er bare min evne til at drift, der ikke er så god. Det der, når man giver en baghjulstrukken bil lov til at få, ja, den har omkring 600 heste eller sådan noget, den her. Når man så giver 150-200 heste på forhjul, og det er ikke altid den lige lyder. Men jeg synes altså, den løfter fint. Kan I overhovedet høre mig? Alt det der popsen bangs der. Men altså, I må jo skrive i kommentaren, hvordan I synes det gik med drift. Men jeg tænker lige, at jeg vender tilbage, for det er ikke kun C63, vi skal teste. Vi skal også teste noget andet C-klasse. Så jeg vender tilbage lige om lidt. Så er vi kommet over en lidt anden form for C-klasse. Til den rigtige kender, så kan man se, der står B i stedet for stjernen derinde. Det betyder egentlig bare, at det er noget endnu vildere. Det man kalder en Brabus. Så det er jo egentlig bare en C63, som så er blevet lidt vildere. Og så er kaldt Brabus. Men altså, som I kan se, så har den jo stadigvæk stjernen inde i rattet, så jeg tænker da stadigvæk, den Mercedes. Den har ikke lige så god bremse. Men altså, den har det også noget med sig.
må man sige. Så, altså. Og jeg vil faktisk også lige sige, at den er rimelig hurtig, for vi er allerede oppe omkring de 250. Shit. Ja, så kørte vi så galt. Sådan ser en Brabus ud, når man har kørt galt med den. Ind i et træ. Ikke for godt. Men så er det godt, at man bare lige kan spawne en ny. Det er også en fin bil, så. Men altså, jeg tænker, jeg prøver lige om lidt. Vi skal lige have lidt mere ud af den her. Så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde en, som ikke er en C63, men bare sådan noget C200 eller andet, eller C300 eller andet, og se om hvor vildt det er. Men jeg tænker, at jeg parkerer den her, og så vender jeg tilbage, når jeg har fundet den anden. Jeg fik fundet mig en C300. De larmer overhovedet ikke ret meget. Men også en fin bil, vil jeg sige. Og sådan okay hurtig af sin sådan modelstørrelse. Størrelse af motoren. 3,0 liters AMG line for Magic. Det vil sige, for Magic det betyder firehjulstrukken. Så det vil sige, det er en firehjulstrukken Mercedes C300 AMG line. Det vil sige, det er ikke en AMG, men den har detaljer fra en AMG. Så ja, som inden for sådan noget, har den lidt detaljer fra en AMG og sådan der. Men altså, det er også en meget fin bil, vil jeg sige. Så altså, en bil jeg selv ville købe, ja, sagtens. Jeg vil måske bare tage den i stationcar version i stedet for sedan, som den her er. Men altså, skal vi passe på, at vi ikke også kører galt med den her. Jeg kunne se turbochargeren gik i stykker, så det er jo ikke så godt. Men den kører ikke ret meget hurtigere end de der 210. Så altså, den er jo ikke sådan. Det er ikke den hurtigste, men det er jo også sådan en ikke tunet familiebil, vil jeg sige. Men altså, de der 200, 15, 16, 17, 18 måske, det er jo ikke det mest hurtige, vil jeg sige. Så, altså, det er jo ikke så vildt igen. 222, 23, 24 stykker kom den op på nu. Kan vi få den på 230? Og det kunne vi selvfølgelig. Jeg skifter lige map, og så kan vi se, hvor hurtigt de andre de kan køre på toppen. Så ses, når jeg har fundet den. Nå, så er jeg tilbage på det andet map. Lad os se, hvor hurtigt den så kan køre. Den her C63 her. Så ja, den er jo allerede op efter
efter 40 sekunder cirka, så er den jo op på 300. Så det er jo egentlig ikke en langsom bil. Det begynder sådan lidt at struggle lidt efter de 300, ikke? Men altså, som jeg siger, altså, en bil kan jo heller ikke køre for evigt, altså op i hastighed, for ellers så vil alle biler kunne køre over. Jamen, jeg ved ikke, hvor meget jo, ikke? Lad os bare sige 345 eller sådan noget. Ja. 345 kan den køre. Den kan køre 350 eller sådan noget i virkeligheden. Men altså, lad os lige finde C3 eller Brabussen, mener jeg. Så ja, altså I kan jo skrive i kommentaren, hvad I tror Brabussen den kan køre. Jeg tror personligt selv, at den kan kun køre de der 250-300 eller sådan noget. Fordi det netop er en ældre version. Men altså, ja. Så, altså den kom jo hurtigt op over de 200. Og lige sådan de 250, ikke? Så, altså, men jeg tror ikke, den kører ret meget hurtigere end 300. Så den her, den begynder jo allerede at struggle her ved 290 med at komme op af. Og den anden, den begyndte jo først efter de 300. Ja, jeg tror, vi skal være heldige, hvis den kan køre de der 310. Ja, 310. Så, ja. Men med det sagt, tror jeg vil afslutte denne video. Tak fordi I gad at så med. Hej så længe.